Ja, velkommen til Gore Review, her med Dragan som gæstereviewer i dag. Min silo er vist fuld. Det sker, når man ikke opgraderer den, når man sælger sine ting. Wow, en symaskine! Wow, hvor nice. Jeg tænkte, jeg vil lave lidt let's play i dag. Hvad var det? Okay, vi fortsætter bare. Jeg vil måske reviewen går i dag. Jeg har ikke noget foder til min grise, man kører. De var bare sulte. Hvad var det? Okay, vi er tilbage. Jeg tænker, jeg vil finde en god review, fordi mit silo er stadig fuldt. Dumme mig. Planter vi lige lidt, så der bliver... Vi vil så prøve at lave et review. Jeg skal lige have mine ting her, fordi jeg skal... stadigvæk fuld. Fordi jeg vil gerne overhælde Jos. Så jeg tænker, jeg kan lave review. Gå væk. Okay, så vi går ind her. Vi finder en gård. Lad os se. Lauras farm. Okay. Meget fint. Farm, jeg fik bare chok. Okay, vi skal review noget meget farligt går. Det gør... Hvad var det? Hvad var det? Okay, så vi skal meget fint gå indhegnet træer og meget for... Meget fin farm, som vi kan se her, så er alle dyrene meget glade, og der er mange af dem, og alting er solgt, så business går også godt. Det er meget spredt ud, hvilket giver meget plads til at danse, når der er høstfest. Så ja, udover markerne, så er det en meget fin gård. Siloerne og laden er meget isoleret, hvilket kan give rigtig god... kan være lidt usmart, når man skal transportere alle sine ting derover. Jeg ved ikke, hvad jeg skal synes om markerne. Afgrøderne er meget gode, men placering af markerne kan godt give en misforståelse. Ellers er det meget fint gård. Malplacering vil jeg sige. Mange af tingene er som andet den der ovn der. Men ellers er det meget fint. Der er også et mejeri op i minen, hvilket kan være meget usmart, hvis man skal mine, ligesom i Minecraft. Men ellers, så er det meget godt, meget fint farm. Okay, der er en sød hund. Hvad hedder den? Den hedder Lort. Den er ikke engang farvet som lort. Det var da et dårligt navn. Men ellers så kan det være, at jeg skulle til at finde en konklusion, nu hvor jeg har kigget på farmen i meget... Okay, det var ikke noget. Det var... Ikke noget. Vi ses på. Okay. Det er meget... Okay, det var ikke noget. Det var bare noget andet. Heyday business. Ellers er det en fin nok farm. Den har potentiale. Så jeg vil give den et final review. 2 ud af 10.